Opalite laver skibslanterner til lystbåd som den her, eller lanterner til krigsskib, til erhvervsfartøjer, til superyachts, faktisk alt, hvad der flyder. Udover skibslanterner, så laver vi jo også de overvågningssystemer, som er krævet af det, man kalder klasse, altså Lloyds og DNV. Og det er et vigtigt strategisk produkt i dag, for det gør, at vi kan sælge lamper til store, godkendte passagerskibe. Som producent stod vi jo over for nogle store valg tilbage i tiden, om skulle vi selv producere, skulle vi få andre til at producere for os, hvor meget skulle vi få andre til at producere for os. Udvikling og produktion, det var to adskilte verdener, og vi sad som så en lus imellem de her to negle, og det gav os noget smerte. I at vi skulle levere nogle avancerede løsninger, som kunne produceres, der har vi haft kæmpe gavn i C.B. Svendsens evne til at kravle ind i vores behov. Specielt over årene, fordi vi har arbejdet så tæt sammen så mange år, så har vi fået en fantastisk god sparringspartner i C.B. Svendsen. Og det er på ret mange forskellige discipliner inden for elektronikken og softwaren. Nu cirka 200.000 lanterner senere, og med 25 mand i Humlebæk, hvor vi producerer lanternerne, der kan vi se, at det var et godt møde dengang.